I den her uge har jeg været med Jimmy ude og køre. Vi er i Schweiz lige nu, og jeg synes lige, vi skal med på tur rundt i vores lille hjem. Først, I skal lige se, for at kunne køre med en trucker, så skal man have sådan nogle seje træsko, som man lige kan have på stik i. Her har vi truckeren. Og så er det vigtigt, gutter, meget vigtigt, at man ikke går ind med sko på, så de skal sættes her. Det har jeg efterhånden lært lidt. Jeg er blevet lidt god til. Nu skal jeg passe på at ikke gå ud. Og de ikke går ud. Upti. Her har vi boet en sidste uge. Det er kun torsdag. Jeg sidder bare. Og så sover jeg her. Der. Det er min. Det er Jimmys. Prøv at se her. Her nu. Så kan man lige lukke her. Så skal jeg bare se, hvor smart det er. Så kan man lige... Så er der sådan en gardin. Man lige kan rulle for. Ja, jeg kan få det. Kan man ikke? Kan du ikke lige rulle det der for derovre? Kan du lige rulle det for? Rulle det der for. Så er det sådan helt hyggeagtigt. Det er mega hyggeligt. Her er bare, hvad hedder sådan noget, bordellys. Det er også meget hyggeligt. Og så skal I bare se her. Et lille køleskab. Med mad. Og hvad man ellers lige godt kunne bruge. Sandwich. Det er lækkert. Og så har vi lige slikskabet, selvfølgelig. Der er ikke så meget slik. En lille smule. Det kan man ikke se. Kan vi tænde noget lys? Upsi. Kan man se det? Nej, ikke rigtigt. Hvordan er det at være trucker? Er det lækkert? Mig eller hvad? Jeg synes, det er vel ganske fint. Er det hyggeligt at være på tur med mig? Jo. Men det er sådan, det er. Det er mega hyggeligt, skulle jeg lige hilse at sige. Så det kan I godt, det kan I godt lide, hvis I ligesom har lyst til det.